Hej alle sammen, og velkommen til denne video. I dag, der skal vi finde vinderen af de her flotte pipsfigurer. Af de flotte pipsfigurer? Ja, for det er længe siden, at vi lavede den her konkurrence, hvor man kunne vinde pipsfigurer. Og vi har simpelthen haft travlt, og så har der været jul, så har der været nytår, osv., osv., osv. Men i dag skal vi finde vinderne, faktisk, for der er to vindere. Men inden vi gør det, skal vi lige huske at sige, at her for nyligt, der var vi ude på Gaming Week. Og der var det, at selveste IQ Miller fra First Grade, han sagde, at hvis vi fik 5.000 likes på den video, så kunne det være, der kom pipsfigurer med os. Men vi har rigtig meget brug for jeres hjælp, så I skal lige over. Så kom dog i gang! Ja, kom over og hjælp os med at like den video. Det er den video, som vi har pinnet i kommentarerne. Så der er et link i den øverste kommentar, hvis I kigger her under videoen. Så skal vi ikke bare komme i gang? Jo, skal vi ikke bare gå i gang? Du kan som altid finde dit helt eget Sanne Ville Family Merch samt links til videohilsner øverst i videobeskrivelsen. Her finder du også den hemmelige rabatkode til gratis fragt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, du vil abonnere. Det er gratis og hjælper os rigtig meget. Vi skal måske også lige huske at sige, at det er reklame for Peeps Danmark og First Grade selvfølgelig. Og det her, det er simpelthen alle figurerne. Selve containeren, den kan man altså ikke vinde. Men som sagt, der er to vindere, som hver vinder to figurer. Så skal vi ikke lige prøve at vise figurerne? Bare ja, lige, skal jeg gøre det? Bare lige til en start. Vi har jo vist dem en gang, men nu gør vi det altså lige igen. Okay, det der, det er First Grade figurer. Det er First Grade aben her. Super, super fint. Så har vi Guldborg. Vi har Guldborg her med sin Guldborg kasket og merch på. Vi har Spørg Kasper. Spørg Kasper, han var jo også med ude på Gaming Week til meetup derude. Det var rigtig hyggeligt at møde Kasper. Og Jasmin, ja. Og Mika. Ja, kan vi ikke lige hurtigt sætte dem herovre? Jo, vi stiller dem op på række her. Og herinde, og de her containere, dem kan man altså også købe, hedder det. Ja, der har vi. Og der kan være fem i hver af de her containere. De er super fede. Vi har Naja Mønster. Vi har Naja Mønster. Robin Samse. Hendes fugl. Hvad er det, hendes fugl hedder? Tulle, tror jeg. Tulle, ja. Jeg kan ikke huske det. Og så har vi Flingsmand. Ja, det var Robin Samse. Robin Samse. Ja. Flingsmand der. Det er Nicky Topgaard. Nicky Topgaard med hans bamse der. Og Morten Mønster. Og Morten Mønster. Så her står de simpelthen alle sammen. Næsten på række her. Sådan ser de ud, og de er jo bare super, super seje. Og ja, jeg tror, at First Grade og Pips Danmark, de planlægger at lave en serie nummer 2. I hvert fald i første omgang. Det kan også være, at der kommer en serie 3 og 4 og 5. Hvem ved, hvis det bliver en stor succes, så er jeg da helt sikker. Men vi kunne da godt tænke os at være del i en af de næste udgaver. Hvad skete der med dit hoved der? Så hjælp os. Vi har virkelig brug for jeres hjælp. Så skynd jer over at like den anden video, når jeg har set denne her. Men Sofia, ja? Skal vi ikke bare se at finde to vindere? Ja. Det gør vi over på fjernsynet. Så det gør vi. Vi ses dog. Nå, Sofia, det er dig, der trækker vinderen. Og det gør vi på fjernsynet, og vi skal have to vindere. Nej, det bliver spændende. Hvad står der her? Der står Vika Ulrik 2239. Så Vika Ulrik 2239 er simpelthen den første vinder. Så skal vi finde den næste? Ja. Så Sofia, vi er klar til vinder nummer 2. Hvad du ser nu? Nu! Anders Rum 7734 har vundet, så tillykke til vinderne. Tillykke til vinderne af vores to pipsfigurer, altså to vindere, der hver vinder to pipsfigurer. I skal lige skrive til os på vores e-mailadresse, den finder I nede i videobeskrivelsen. Og ellers så skriver I til sannevillefamilygaming@gmail.com. At I har vundet, og så finder vi ud af at få sendt figuren
eller figurerne til jer. Men tusind tak, fordi I så med. Siger du også lige hej, Sofia? Hej, hej. Hvis du har tid dernede. Tak, fordi I så med. Og husk over at like den anden video. I finder den øverst i kommentarerne her. Fordi vi har rigtig meget brug for hjælp. Vi skal have 5.000 likes på den video. Så skynd jer over og like. Vi ses næste gang. Bye, hej. Bye.